Så velkommen til alle. Vi står med et program i dag, hvor vi skal snakke lidt om produktionsstyring og montagestyring i Business Central. Og også de forskelle, der er, og der, hvor man kan bruge det ene med fordel, og også selvfølgelig der, hvor det andet giver mere mening. Vi har en dagsorden, som ser sådan her ud. Først og fremmest jo ganske kort om mig selv. Jeg arbejder ved Gaudium ERP, hvor jeg arbejder som løsningsarkitekt og forretningskonsulent, har været i konsulentbranchen og arbejdet med produktion i efterhånden rigtig mange år. Jeg skal prøve at være verden i dag, få jer med igennem det her program. Ganske kort, vi kommer til at tale om produktionsstyklister og montagestyklister som det første. Herefter lidt omkring ressourcer og produktionsrute, kostkalkulationer, og så begynder jeg at kigge lidt på, hvordan kan man så bruge de her, hvordan kan man oprette og lave montageorder, produktionsorder, hvornår bruger vi det ene og det andet. Og til sidst, jamen, så kan der så forhåbentlig være lidt tid til afslutning og lidt spørgsmål. Så lad os se at komme i gang. Langt det meste i dag kommer til at foregå inde i BC. Jeg kan som bedst lide, at man kan følge med derinde i, hvad det er, der egentlig sker. Så jeg håber, at I kender BC, eller i hvert fald sådan nogenlunde kan følge med i det, jeg foretager mig her. Det her er jo rollecentret i BC, jeg er sat op som produktionschef, sådan at jeg har de fleste af de ting, jeg skal bruge sådan direkte ved hånden. Jeg har forberedt sådan et lille sæt til webinaret af varenumre. Først og fremmest 4 varenumre her, som handler om montageorder, og 2, der handler om produktionsorder. Vi kan jo se her, at der ligger en montagestykkeliste på dem, og de andre 2 heroppe kan vi se, at der er produktionsstykkeliste og rute, og det er ligesom det, der er grundlaget for de 2 typer af ordre. Hvis vi kigger på, jeg skal også lige huske at sige, at jeg kører det her igennem, fordi det er lidt presset program. Har I spørgsmål undervejs, så må I meget gerne skrive dem ind i chatten, så håber vi til sidst får mulighed for at kigge på det. Men ellers ser I her en montagestykkeliste, og den er jo, som den er, en stykliste over de varer, vi bruger i montageordren. Men også meget simpel. Det vi har mulighed for er egentlig blot at definere de varer, vi bruger, og så et antal. Ikke ret meget andet. Jeg kommer lige tilbage til ressourcen her lidt senere. Vi kan dog også, hvis vi tager den her op, have flere montager altså montageordre i flere niveauer. Så her har vi en pakke, der består af en konferencebund, der også har en stykliste, så man kan kigge her. Og lige sådan gæstesektionen her, der også har sin stykliste. Kigger vi derimod på en produktionsstykliste, på den vi har heroppe, så har vi væsentligt flere muligheder i en produktionsstykliste for at definere det behov eller det forbrug, der vil være, når vi kører den her produktion igennem. For det første kan vi definere en spildprocent, som betyder, at man forventer et vist spild af varen under produktionen. Det betyder, at man skal jo disponere og bruge lidt mere, end man egentlig tror, så systemet vil beregne forbruget som det antal, der er per færdigvare, plus det spild, der så ligger på linjen her. Vi kan også arbejde med rutebindingskode, det vil sige, at vi kan knytte den enkelte linje i vores stykliste til den ruteoperation, altså det arbejdscenter, hvor den her vare den bruges under fremstilling. Så har vi faktisk også nogle felter her i styklisten, der ikke er fremme i standard, når man som forholdsvis sjældent egentlig bruger, men vi har muligheden for at sætte en beregningsformel ind, som for eksempel beregner forbrug som længde gange bredde, og så kan man angive længden og bredden, og dermed få systemet til at beregne det selv. Det er også muligt at sætte et fast antal ind. Det betyder, at man faktisk godt i en stykliste her i Business Central kan arbejde med et fast spildantal, der er uafhængig af ordrestørrelsen. For eksempel, hvis man har et opstartsspil på maling eller andet, som altid er det samme, så kan man lave en linje med et fast antal, og så efterfølgende en linje med samme vare, men med et beregnet forbrug, der jo afhænger
mængden på ordre. Så kan man arbejde med start- og slutdatoer. Det vil sige, at vi kan angive, hvis man for eksempel har en vare, der udskiftes af en anden vare, så kan man angive i styklisterne, at den stopper på en eller anden dato, og den nye vare starter på en anden dato. På den måde så vil den selv sørge for at justere de produktionsstyklister til, der skabes af den her, når man laver sin produktionsordre. Ikke mere om styklisterne. Så er der lidt omkring ruten også. Altså det stykke arbejde, der skal udføres på forskellige arbejdsstationer ned igennem produktionen for at få fremstillet færdigvaren. Hvis jeg prøver at kigge på ganske kort lige montagestyklisten igen, så har vi faktisk muligheden for at lægge en ressource på, som er et udtryk for, at der bruges andre omkostninger end varer. For eksempel løn. Det kan også være maskineomkostninger og andet. Det betyder, at når vi er færdige med sådan en montagestykliste eller en montageordre, at så bliver færdigvaren lige med de varer, vi har brugt, men plus et eller andet omkostning sat af til et stykke arbejde. Så på den måde kan man godt få løn med ind i færdigvarens kostpris, når man laver færdigvaren via en montagestykliste. Men man kan ikke arbejde med varer i arbejde. Det er ikke sådan, at man kan registrere et forbrug på den her, inden man færdigmelder den. Det foregår på én gang. Man færdigmelder sin montageordre, og så trækker den hele forbrug. Det kan vi derimod, hvis vi kigger på en produktionsrute. Her har vi jo et forløb af arbejdsoperationer på nogle forskellige arbejdscentre hernede af. Altså det arbejde, der skal udføres i forhold til råvarerne, for at få dem til at blive til en færdigvare. Her har vi mulighed for det første at angive, hvad det for et arbejdscenter ude i produktionen, vi udfører det på. Vi kan angive en opstillingstid og en operationstid, hvilket betyder, at vi kan arbejde med en opstilling, som har en forventet forbrug, og man kan færdigmelde på den. Og så selvfølgelig en operationstid, der afhænger af det antal, der er i produktionsordren. Vi kan arbejde med ventetider og transporttider for at få en gennemløbstid på produktionsordren. Også her kan vi arbejde med spild. I virkeligheden er der her tale om kassation. Man forestiller sig, at man kasserer noget på alle operationer ned igennem produktion. Så er man jo nødt til at have systemet til at kalkulere et forventet mere antal på den første, og dermed også en forventet mere tid. Så man kan faktisk på en produktionsordre arbejde med ret komplekse opsætninger af dels styklistespil og dels kassationsspil ned igennem produktion. Og det her kassationsspil kan både være et fast spilantal eller en spildfaktor, hvilket vil sige, at igen, hvis det er en maleoperation, kan vi regne med en fast spil og efterfølgende også en fast spil på den mængde, der nu er. Vi kan definere samtidig kapaciteter. Hvis vi har at gøre med et arbejdscenter, hvor der er 3 mand, der arbejder, så kan vi arbejde med, at vi planlægger at bruge 3 i den her operation. Center head vil betyde, at man kan arbejde med operationer samtidigt. Så at man skal lave 1000 her, og vi sætter ind, at efter de første 100, det kan være, det passer med en balle, ja, så kan man faktisk godt starte næste operation. På den måde får man sådan delvist parallelle operationer ned igennem sin produktion. Så kan vi arbejde med en fast kostpris. Det bruger man typisk, hvis det er en underleverandøroperation. Altså, vi sender varen ud til en underleverandør, og så udfører underleverandøren et stykke arbejde, hvor det egentlig ikke er tiden, der tæller, men man har måske aftalt en fast pris per styk. Så kan man lægge det her direkte i ruten, sådan at det kommer med ind i omkostningerne. Og endelig så kan man faktisk også angive sin procestid for en vis antal. Hvis nu tiden er meget lille, så kan det være en god idé at angive det i for eksempel timer per 1000. Så vil operationstiden her kunne angives for et antal herinde, og dermed få det til at se bedre ud, når det er meget, meget små tider, der går per stykke. Endelig så vi tilbage igen her, så havde jeg lidt med i min dagsorden omkring kalkulationer, fordi
Det er altid en god idé, når man er færdig med at lave sit stamdatagrundlag til enten montageorder eller produktioner, lige at tjekke, hvad bliver kostprisen egentlig på den her vare. Og det er egentlig det samme skærmbillede, der anvendes både til montageorder. Her kan vi se, at der er jo 2 varer i den, plus noget tid. Og varernes pris plus tiden giver jo så færdigvarens forventede kostpris. Her er der en grundtimepris på en ressource, og så er der tillagt nogle indirekte omkostninger. Det kan man gøre både til montage og til produktion, sådan at man måske har en del af omkostningen, der dækker lønnen, og en anden, der dækker noget overhead eller måske maskineomkostningen. De kan opsættes til at blive bogført på 2 forskellige konti, så derfor er det interessant nok at gøre det sådan. Hvis vi har den anden montageordre op, og lige kigger på den, kigger på kostprisfordelingerne, vil man se her, at den splitter faktisk også styklisterne ud, hvis vi har montage stykkelister i flere niveauer. Vi ser den samlede pris, som den forventes at blive, baseret på en beregning af prisen på de indgående montageordre eller stykkelister. Og det samme, når vi kigger op på en af de her produktionsvarer, egentlig samme billede. Men nu begynder det at blive mere og mere komplekst, kan man sige. Der kan jo være produktionsstykkelister i flere niveauer, med mange varer i, med ruteoperationer i flere niveauer osv. Det hele her bliver akkumuleret op og summeret op til en samlet kostpris for færdigvaren, og man vil jo også kunne se kostprisen for de indgående halvfabrikater. Så man her får sådan et samlet netværk over sin forventet produktionsomkostning, delt op i materialer og løn. Så tror jeg, vi er ved at være kommet derhen, hvor datagrundlaget er ved at være klar til at lave produktion, eller til at lave nogle montageordre og produktionsordre. Jeg har delt det her med montageordrene i 2, fordi man kan sætte op på varen, om det er montage til lager. Altså, jeg laver en montageordre for at fremstille 10 styk, jeg lægger ind på et færdigvarelager, og derfra kan jeg så sende dem. Eller om det er montage til ordre. Det vil sige, at når jeg laver en salgsordre og en ordrelinje, så opretter linjen en montageordre til ordre, således at der automatisk bliver lavet en montageordre til lige præcis den her salgsordrelinje. Det fungerer sådan her. Jeg starter bare med at lave en ganske almindelig montageordre. Det kunne være den, der hed 1925. Hvor det var den der, ja. Og så selvfølgelig et antal. Og så laver den jo en kopi af styklisten. Og hernede kan jeg se, at jeg mangler lidt af den her vare faktisk. Årsagen til det er, at jeg ikke fik sat en lokationskode på. Og det skal man jo huske, når man laver de her, at hvis man kører med flere lokationer, skal man jo angive både sin montageordre, også når jeg kommer til produktionsordren om lidt, hvad det er for en lokation, jeg skal sætte den ind. Hvis man glemmer det, så kan man så sætte den ind efterfølgende. Det man spørger om, jeg vil opdatere, og det vil jeg så gerne. Den her bliver opdateret om lidt. Det er klart, de her både montageordre og produktionsordre er med i en varedisponering. Så kører man en planlægningsklæde, og man i den finder ud af, at man skal bruge nogle varer, der laves ved montage eller ved produktion, så vil systemet, når man opretter dem derfra, selv vide, hvad er det for en lokation, de skal fremstilles til, og så vil den komme med ind. Men ellers er det her forholdsvis enkelt. Jeg har en montageordre. Jeg kan ikke udlevere noget til den. Den vil i det øjeblik, jeg siger, at nu bliver den færdig, så vil den simpelthen trække råvarerne og lægge færdigvaren ind. Og færdigvaren får en kostpris, der er lige med råvarerne, plus den ressource, der er med her. Og jeg prøver at sige, at nu vil jeg bogføre den. Så siger den, at der ikke er tilstrækkelig mængde, og det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kan ikke bogføre en vare her, hvis der mangler varer,
Så den får vi ikke lige lavet, den her. Jeg prøver lige at lave en mere. Altså, hvis jeg havde haft råvarerne på lager, så ville jeg kunne bogføre den selvfølgelig, og så få den ind på lager. Hvis nu, at det var montage til ordre, så kunne jeg jo prøve at lave en salgsordre her. Til kontorcentralen. Og hernede kunne jeg så vælge det varnummer, der hedder 1969 V. Her har jeg en hel konferencepakke. Og her vil I se, at når jeg taster antallet ind, så gør systemet simpelthen det, at den opretter en montageordre automatisk til den her ordrelinje, og den reserverer den op imod den. Jeg kunne gå over her, så vil jeg kunne se, at der er lavet den her montageordre. Jeg kan se under bilag, at den hører til en ordre, den i øvrigt består af det her konferencepunkt og en gæstesektion. Det, der så er smart med det her, er, at hvis vi arbejder med lagerleverancer, det er ligesom en forudsætning. Men nu opretter jeg lige en lagerleverance til at sende den her salgsordre. Den fortæller mig så, at jeg jo skal sende den her færdige konferencepakke, som jo består af nogle dele, jeg ikke har på lager. Men her kan jeg oprette en produktliste, som faktisk indeholder, skal lige se, om jeg kan finde den, som indeholder de dele, som indgår i min montageordre. Det betyder, at jeg kan, hvis jeg nu sælger havemøbler, og jeg beslutter at sælge havemøbler som et sæt, så kan jeg sælge et sæt på min salgsordrelinje, men jeg sender det egentlig som et bord og 6 stole i 2 forskellige kasser, 2 forskellige kolli. Så der kan jeg få den splittet ud i det, der indgår i min montageordre, og så kan jeg i pluklisten til mit lagerpersonale fortælle dem, at de skal hente et bundt af stole og en, her er det så en gæstesektion, hvis det var havemøbler, så nogle havestole. Og når de har plukket det, og ligesom registrerer plukket, så bliver de varer trukket fra lageret, og når jeg sender, altså bogfører min lagerleverance her, så er det, lige den der. Nå ja, jeg skal selvfølgelig lige sørge for at sige, at jeg har plukket, nu vil jeg godt lige levere dem, og så bogfører jeg min leverance. Så sker der det, at jeg får trukket min råvarer færdig. Montageordren bliver færdig, og den bliver trukket ud til min salgsordre. Sådan at jeg egentlig på en gang kan få solgt det, som lå på ordren her, men jeg har fået trukket de indgående dele ud af lager. Det her er meget anvendeligt, hvis man netop sælger sæt, der plukkes og leveres i flere forskellige kolli. Enten større ting, som det vi har været igennem her, men det kan også være mindre ting, kits, som samles i forbindelse med forsendelse osv. Det var montage. Kigger jeg så på produktion, der har jeg lidt det samme. Her har vi faktisk 5 forskellige typer af produktionsordre, eller stat, kan man sige. Simuleret produktionsordre. Her kan jeg lave en produktionsordre blot for at se, hvordan ser den ud. Den indgår ikke i planlægning, den indgår ikke i varebehov, men jeg kan se, hvad den koster, og jeg kan se, hvordan den vil se ud, hvis jeg laver en produktion. Planlagte kan jeg lave, det er stadiet før den egentlig er, hvad kan man sige, besluttet, fastlagt. Planlagt er også dem, der bliver oprettet i forbindelse med en planlægningskæde, sådan at man kan varedisponere dels, at jeg skal bruge nogle færdige varer, som skal produceres ved en produktion, men også, hvilke råvarer skal jeg så bruge for at fremstille den. Så i en varekæde er det planlagte produktioner, der oprettes for ligesom at give et behov ned til råvarerne. Fastlagte produktioner er der, hvor vi egentlig typisk starter. Kunne jeg prøve at lave en ny her.
En produktion i Business Central består af et produktionshoved, som er det, jeg er ved at lave her. Og så kan den bestå af en eller flere produktionslinjer. Det vil sige, at en produktionsordre kan man godt lave flere forskellige færdigvarer. Det normale er dog, at jeg her vælger en enkeltvare, SP, og så skal vi lige finde den, der hedder SCM. 9'eren, sådan en kaffemaskine her, og jeg skal vælge et antal. Jeg skal også vælge hernede, hvad er det for en lokation. Igen, hvis jeg havde oprettet den fra en planlægningsklæde, så ville den vide, hvorhen den bliver fremstillet. Så opdaterer vi produktionsordren. Man kan tage stilling til, om det kun er produktionslinjerne, eller om det også er rute- og komponentbehov, altså stykliste. Normalt vil man jo tage det hele med. Og så har jeg fået lavet en produktion her, der egentlig blot består af en linje, og den vil jeg kunne plukke varer til. Jeg vil kunne udskrive produktionspapirer. Jeg kan selvfølgelig kigge ned i linjen. Hvad siger den i komponent, altså stykliste? Jeg kan tilpasse den uden at rette stamdata, men hvis nu den her produktion skal laves en lille smule anderledes end normalt, så kan man bare rette styklisten hernede. Jeg kan styre trækmetoden. Her er det hele sat til manuelt, men man kan også sætte systemet til at trække stykliste indhold automatisk, når man færdigmelder de enkelte operationer. Og man kan sætte op, at man skal plukke varen fra hovedlager, flytte det ind til produktionen, og derfra trække det automatisk, når man færdigmelder, eller når man igangsætter. Jeg kan selvfølgelig også se ruten herinde. En kopi igen, hvis den her er lidt mere kompleks end normalt, fordi jeg har rettet ind en stykliste, så kan man bare herinde ret i tiderne, så vil det kun være gældende for den her produktion. Ja. Så er den anden mulighed, det her det er ligesom før produktion til lager, hvor jeg ligesom fremstiller halvfabrikasser eller færdigvarer ind på mit lager til brug, når jeg enten bruger dem i andre produktioner, eller når jeg sælger dem. Men også her, når vi taler om produktioner, kan jeg vælge at lave produktion til ordre. Så nu prøver jeg lige at lave en salgsordre. Jeg var vist derinde. En ny salgsordre til kontorcentralen. Og her har vi igen den der SB. Airpodden. Og nu vil jeg lige prøve at lave 2 linjer. Og vi skal lige have den, der hedder SP 004. Den der. Det er 2 forskellige kaffemaskiner til orientering. Og jeg sælger egentlig bare en af hver. Hvis det her er til ordre, så har jeg mulighed for herfra fra min salgsordrelinje at oprette en produktionsordre, der hører direkte til den her salgsordre. Og her har jeg jo 2 linjer, så der er faktisk et behov for 2 her. Og herfra kan jeg så oprette min produktion. Jeg kan lave det som vareordre, så vil den lave 2 ordrer, ligesom dem vi så før. Men jeg kan også lave det som projektordre. Og det, der er det interessante ved det, det er, at nu får jeg faktisk oprettet produktionerne først og fremmest med reference her til min salgsordrelinje, så de hører ligesom sammen. Men jeg kan også gå ind i reservationen og så se min produktionsordre. Og her ser I, at her er 2 linjer. En til hver ordrelinje. Det betyder, at jeg laver en produktionsordre til en salgsordre, og så har jeg samling på, hvad er det så for nogle linjer, der skal laves her til de enkelte salgsordrelinjer. Og referencen på produktionen bliver salgshoved, og det bliver min salgsordre nummer, jeg har her. Det vil sige, at på den måde kan jeg lave ordreproduktion en til en imellem en salgsordre og en produktionsordre og med de forskellige linjer. De er hver især hernede, at de har de sin egen cyklus og rute til behandles som sit eget produkt, men man kan planlægningsmæssigt, hvis jeg ændrer forfaldsdatoen for eksempel, skubbe med dem alle sammen, så de bliver færdige samtidig til forsendelse.
Jeg er ved at være igennem nu. Jeg har lige et enkelt ting tilbage, jeg godt kunne tænke mig lige at vise, fordi det er også noget at gøre med forskellen. Og det er, at hvis jeg kigger i produktion, så har jeg jo mine kapaciteter. Arbejdscenter. Arbejdscenter kan man knytte til en arbejdscentergruppe, og under arbejdscenter kan jeg have ressourcer. Så jeg har egentlig mine ressourcer i 3 niveauer, eller kapaciteter i 3 niveauer. Til hver af dem kan jeg tilknytte en kalender, der indeholder et antal timer, og jeg kan have nogle kapaciteter på, sådan at det antal timer, jeg har til rådighed, bliver kalenderens timer ganget med det antal, jeg nu har. Jeg kan herfra direkte, jeg skal lige se, om jeg kan huske, direkte se operationslisten. Altså, hvad ligger der af opgaver på det her arbejdscenter? Det er jo også det, vi vil se ude i produktionen, hvis man arbejder med noget tidsopsamlingssystem. Og inden i den sidste ting, jeg kan også på arbejdscenteret her se en belastning, hvor jeg enten per uge kan se, hvor hårdt belagt er nu det her i minutter. Jeg tror, vi her i Danmark nok vil se det i timer, det er lidt nemmere, men jeg kan se, hvad er kapaciteten i uge 23, hvad er der belagt, og hvor meget har jeg tilbage. Så rent planlægningsmæssigt har jeg langt flere muligheder, når det er en produktion. Jeg kan på en produktion udlevere forbrug varer over længere tid over længere tid, og de omkostninger bliver lagt ud i finanssystemet som varer i arbejde, og på det tidspunkt, jeg afslutter, bliver de samlet op til kostprisen på færdigvaren og bliver sendt ind som kostpris på færdigvarelager. Så hvis jeg lige her til allersidst, når jeg lige vender tilbage igen til mit slide her, skal lige prøve at samle op, inden der kommer spørgsmål. Så vil jeg sige, at den store forskel på montage og produktion, det er ved montage ved mindre emner eller emner med en simpel operation, og hvor man har brug for at fremstille det til levering, også i lidt udstrækning til lager, hvor man ikke har brug for varer i arbejde, ressourcer i arbejde, ikke har brug for planlægning, og ikke har brug for, at man kan se de her operationer ude i produktionen på tidsopsamlingsterminaler, så er montageorder vældig velegnet, men ellers så vil jeg sige, at det er produktion, der skal bruge. Det var, hvad jeg havde at sige. Og så ved jeg ikke, om der må være kommet nogle spørgsmål. Der ligger ikke nogen spørgsmål i chatten i hvert fald, Lars, men vi kan jo da lukke op for lyden, hvis nogen har lyst til at... Det synes jeg da bestemt. Ja. Jeg fjerner lige lyden, så kan folk byde ind, hvis de har lyst. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der har. Ellers så har I jo selvfølgelig altid muligheden for at tage fat i Gaudium eller mig. Så lige går en tur længere her, så kan I se mine informationer her. Ring til mig eller skriv til mig, hvis I har yderligere spørgsmål til montageproduktion eller logistik i al almindelighed. Men ellers så har jeg vel også stort set holdt mig til tiden. Så hvis ikke der er spørgsmål, så tror jeg, at jeg vil sige tak for fremmødet, og rigtig god weekend til jer alle sammen.